kystfisker og svømmedykkeanmeldelse Dråby Bugt direkte ud mod Kattegat på Djursland. Et af topstederne, hvad fiskeri og dykning angår, fordi vi er på den strømrige djurslandske østkyst. Grunden til, at jeg lige i dag, her den 28. august, har valgt at dette sted skyldes et studie af DMI's vindretningskort, hvor der er fralandsvind her, hvilket er vigtigt, når man skal ud og finde et sted, hvor vandet er klart. Noget, der er afgørende for kystdykning. Og samtidig et studie af Krak.dk hybridkortindstillingen, hvor man får nogle landkort overlejret præcise fotos, hvor man vel at mærke også kan se, hvordan det ligger med tang og sand langs kysten. Og det her sted i Dråby Bugt er et af de steder, hvor der er nogle interessante tangbræmmer tæt på land, og det er langs med sådan nogle tangbræmmer inde i de her tangbræmmer, at der typisk er godt med fisk. Men lad os prøve at se på, om teorien holder stik med praksis. Lad os prøve at se på, hvordan det ser ud under vandet her i Dråby Bugt. Der er fint med fisk herude. Jeg så et pænt kontingent af skrubber. Ikke så tæt på land, men lidt længere ude. En fin varieret bund med rene sandpartier og partier med sten, store sten, som der mærkeligt nok ikke er tang på. Det undrer mig. Det er så varieret hernede. Nogle steder er sandbunden fyldt med sandorme. Efterladenskab, andre gange er der ikke inden for få meter. Og på det her sted er der altså store sten, som efter alle solmærker at dømme burde være bevokset med tang, men som sine steder er fri af tang. Og nogle steder er der også sammenhængende tangdække henover. Men godt med skrubber. Sigten var bedre end jeg har oplevet de foregående måneder her i 2015. Måske skyldes det, at vi har haft noget østenvind, og det skyldes nok også, at vi er ved at komme længere hen på året, hvor algerne i vandet bliver brændt af, bliver omsat, så vandet bliver klart. Jeg så faktisk kun skrubber, hvad spisfiske angår, og så en enkelt sletvarer. Det er utvivlsomt også havrevand. Men altså, dem ser man ikke midt på dagen, når man som mig kommer larmende her i sommervarmen. Om sommeren er det rigtig tidlig morgen eller sen aften, så kommer havrene ind udefra. Makrel og hornfisk kommer der også forbi. Vi er ved at være omkring slutningen af august, så det var ikke længe før, at efterårstrækket af fede hornfisk kommer. Hornfisken, der er tilbage fra deres fourageringssommer i indre farvand og på vej ud i Østersøen igen. Der er traditionelt et godt fiskeri efter hornfisk, som den her gang er smeltefede i modsætning til forårsfiskeriet, hvor de er mere magre i det. Men altså, det hele ser rigtig fint ud derude. Der er klart og godt vand og ingen tegn på iltsvind af nogen art på trods af årstiden, og det er karakteristisk for Djurslands østkyst ud mod Kattegat, som er strømrig og frisk hele året rundt. Der var nogle store krabber. Jeg plejer at være glad, når der ikke er krabber, fordi så er det fordi, at der formentlig går torsk ind. Men det tror jeg nu, at der gør på de her kyster alligevel, selvom torsken er meget presset på Kattegats østkyst her på Djursland. Hvad mere kan man sige om det her sted? Prognoserne holdt stik. Vandet var klart, fordi der var fralandsvind, og bunden var interessant i henhold til Krak-hybrid fotokortet, der affotograferer land og havbund med luftfotos. Så alt er lidt meget anbefalelsesværdigt sted. Andet kan man ikke sige.
godt til UV-foto og også godt til fiskeri. Jamen, hvad er der mere at sige? Jamen altså hele Dråby Bugt og hele den 50 km lange djurske østkyst er jo perfekt, når der er vestlige vindretninger, som der er i dag. Slut her fra Dråby Bugt.